Folketinget nuun parap aallaqqaataane qinersilerpugut unnumut oqallinnermi politit akissarsiat atugaallu inatisinnik atuutitineq illersornissaq politikikkullu aqutsineq oqallisiineqassapпут qinersinissamut tiivikkut oqallititineqat aappassaat aallartippoq isiginnaarluarsim Den anden tv-debat i forbindelse med Folketingsvalget. God fornøjelse også til jer i radioen. Og så er der en meddelelse til de dansksprogede. Det talte sprog er det, man vil kunne høre på kanalen, og den grønlandske eller den danske oversættelse kan høres gennem den anden kanal, som er KNR2. Debatten starter nu. God fornøjelse. Folketinget har sat 49,2 millioner kroner til side i 2020. Ud af disse er 38,4 millioner kroner afsat til anstaltbetjentenes lønforhøjelse. 10,8 millioner kroner går til politiets lønforhøjelse. Disse midler skal strække sig i 4 år, det vil sige indtil næste år, 2023. Og politiet hører under det danske ansvarsområde. Foreningen for politiet i Grønland fortæller her om lønforskellen. Vi har forskellige løn af grundløn. Vores grundløn i Grønland er lavere end den i Danmark. Og vi har en grundløn, og der er 2 forskellige tillæg for at kunne have det samme løn som i Danmark. Og hvis vi bliver tilkaldte, hvis der er nogen, der ringer om aftenen, og vi skal på arbejde, så vil en dansk medarbejder være dyrere, fordi grundlønnen er lavere. Og Folketinget skal selvfølgelig arbejde for, at der skal være ligestilling. Altså politiet i Færøerne, Danmark og Grønland skal have samme vilkår og samme løn. For eksempel arbejder vi 40 timer i Grønland, og i Danmark og i Færøerne arbejder man 37 timer om ugen, og de 3 timer om ugen, det får vi ikke ekstra løn for, og så har vi også fundet ud af, at politiet har 37 timer om ugen, som de skal arbejde. Jeg forstår ikke, hvorfor det ikke skal være det samme i Grønland. Politiet i Grønland har ikke samme løn som i Danmark. Og selvom der har været nogle forhandlinger, men det er gået i stå. Og de har længe ønsket ligestilling i forbindelse med deres løn. Hvordan vil I, hvis I kommer ind i Folketinget, sikre det her? Altså sagen er gået i stå, men hvis vi kommer i Folketinget, så vil vi arbejde for, og skal det være ubegrænset tid, og det er således, at man ikke kan fortsætte med at have ligestilling. Hvordan vil I så arbejde for det? Og det er noget, som man har arbejdet på i flere år. Hvordan vil I realisere det? Vi har tænkt på, at vi skal have mere at kunne sige, og det skal være noget, som man direkte herfra hvor man kan indgå nogle forhandlinger og aftaler med justitsområdet. Og disse lønforhold kan, da vi fik til selvstyret, så blev der fortalt, så blev vi lovet, at vi ville blive ligestillet, men det er ikke sådan, det er gået. Og det er noget, vi vil sikre i vores arbejde. Hvordan vil du sikre, at der vil være ligestilling i løn?
Altså regeringen har et ansvar, rigsfællesskabet har et ansvar, og der skal være andre forhold i politiets løn- og arbejdsvilkår, og vi skal samarbejde med politiet i tæt dialog, og det er noget, vi skal arbejde for, at det bliver ligestillet. Hvordan vil du for eksempel banke på, hvilken dør, og sige, at der skal være en ligestilling? Vi har set de her forhandlinger, at man kan presse dem på forskellige måder. Det kan være fra Folketinget, eller også fra Grønland. Vi bliver nødt til at fra Grønland inddrages mere, eller deltage mere, og det er noget, vi skal støtte op omkring. Fra Folketinget, fra regeringen her, selvstyret, og på den måde kan vi ændre de her forhold. Og jeg har svært ved at forstå, at man har lavet en tidsbegrænset forhandling eller aftale, og de skal i det mindste have ligestillet de her forhold. Og der må være en svaghed. Måske kan det være på grund af, at der ikke findes samarbejde mellem de to folketingsmedlemmer, der er fra Grønland. Og det er noget, vi skal samarbejde om, og det er ikke til diskussion. Og hvis man laver det samme, så skal man jo også have samme løn for det. Og det skal ikke, det kommer ikke an på, hvilket parti, der arbejder i Folketinget, men det vigtigste er, at man arbejder og skaber resultater. Og hvad med jer fra Atassut? Jamen, vi deltager selvfølgelig også i den her målsætning om, at der skal være ligestilling for lønforhold. Og det er noget, man har gået til valg med flere gange i flere år, og jeg mener, det er på tide, at der bliver skabt resultater. Og vi vil gerne sikre, at man i den danske finanslov inddrages Grønland meget mere. Og hvordan? Altså de her forhandlingsaftaler, der sker, hvordan kan vi for eksempel sundhedsvæsenet, der er heller ingen ligestilling der, og også i forhold til lønforhold og lønligestilling. Vi snakker ikke om sundhedsvæsenet lige nu. Når du bliver valgt til Folketinget, hvordan vil du sikre den ligestilling af løn? Der er nogle uligheder, og det er derfor, vi skal sikre, at rigsfællesskabet har samme vilkår for alle. Hvad med jer fra Nadaraq? Jeg vil for det første sige, at det er helt uacceptabelt, at der er så store lønforskel. Og selvstyreloven, det er noget, vi skal bruge meget bedre. Og man har brugt det i 4 år som valgflæsk. Det føles som om, at folketingsmedlemmerne, der er der nu, at det føles som om, at de ikke har forstået selvstyreloven helt. Altså fødestedkriteriet er noget, der skal stoppes, ophæves, og den danske regering har et ansvar. Der er sket nogle forfærdelige ting i historien, og vi bliver nødt til at ligestille alle borgerne.
Tille Martinussen, hvad med dig? Hvordan vil du arbejde for, at der bliver ligestilling af lønforhold? Damit isumaratigi sutigisinnaavarbut asigimik akissarsiaqartoqartariaqartoq. Ved valget, hvilket de nordatlantiske mandater godt kan blive, altså har man det stærke kort med ind og forhandler de her punkter, som vi diskuterer i tv. Det næste, man kan gøre, hvis ikke at det er tilfældet, det er jo at gå rundt og banke på dørene hos alle retsordførerne, tale med dem om, vi skal altså have et forlig, som bliver kørt hjem, og som bliver færdigt den her gang. I forhold til den grønlandske politikreds. Det er jo sådan nu, at vores politimester er blevet indlemmet som en politikreds i Danmark. Danmarkim ilaatinaqarpo politidirektøreqarluni soorlunniunaamma avannarpasinnerpaat nalagaffeqatigin peqataasut puigortarigut sådan så at Folketinget husker, at vi også er heroppe. Og så amma Folketingim eqqamanaqartariaqarpugut politiivut og skal ligge og slås med tillæg og sådan noget. De har jo også mange flere tunge sager, som for eksempel sudiaqartarput uqimattoruussuarne imminertut meeqqan atornerluissut i form af noget ikiorneqartarput tarnikkut immikkut psykologinit ikiorneqaqqulluit serluoqartunga tassa hvis man bliver nogle af de udslagsgivende stemmer sammen med Færøerne for eksempel. Assersuutialu safadimi peqatigalugit isumaqatiginerna aallarneqartariaqarpo en hel del nede i Folketinget, at vi bare har været på besøg. Det er for at tænke på, at en aftale er noget, som skal effektueres i staten, for eksempel kommunefogederne og reservebetjentene, som også ligger meget lavt lønmæssigt. For eksempel at hvis der kun er en kommunefoged i en bygd, og der sker noget drastisk, hvordan vi ordner det? Det skal der gøres ved at uddanne sig og ved at give dem et sted, hvor de kan låse tilbageholdte og give dem et kontor. Kommunefogeder gør jo også det, at de opretholder roen. Vi bor for eksempel i Njarnarsuk. Vi ved godt, hvordan vilkårene er. I har jo ellers, I har et medlem i Folketinget. Vi vil også gøre det som at det så gerne vil nå. Vores formål det er at forskelsbehandlingen mellem Grønland og Danmark politimæssigt er, at de danskere, der kommer hertil, er blevet tredoblet eller fordoblet på 3 år, og grønlandske betjente er faldet fra 100 til 86 betjente. Det viser blot, at lønmæssigt er Grønland meget attraktiv, fordi lønningerne er højere. Politiet i Nuuk er faldet i løbet af 5 år. Lad os sige tal. I 2016 var der 116 betjente, og i løbet af 10 år er det faldet med. Det er hårdt at være politibetjent i Grønland. Der er 7% politibetjente, som har PTSD, og i Grønland er det 9,0. Hvordan kan I forbedre deres vilkår til? Og så floraqtunga sudiassaat uqimannerussupput. Sorlusuringikkaluaranga villeqarfimnaluna ajoqpaat politiusutsit. Men der er behov for, at vi også får gjort op med nogle normer heroppe. Altså, det er jo meget sådan, at man ikke må græde. Sorlita periutinikam oqitisaasinnaavugud. Men det er jo også sådan, at kisianaama imakkami nede fra Folketinget kan sige, Folketinget mingaannit oqatineqarsinnaavoq
politi tamarmik politi maani ima arlarin uqaasaqaramik ilinniarluarsimasuussut Men så vil jeg også pege på for eksempel Veteranprojekt Grønland, som handler om forsvarets veteraner. Vi har haft meget stor glæde af at komme ud på nogle ture sammen og komme ud og få snakket om, hvad det er for en oplevelse, som de har haft på deres måde. Altså det vil sige, at nogen forstår, hvordan det er at være og har oplevet. Og det tror jeg faktisk vi i Grønland skal begynde at gøre, fordi der er ikke andre steder, hvor man har den demografi, hvor man har den tæthed. Desuden maani nunatsinni ataqatigissa inissisimanerat budgetit allaaneruvaama ivil fremme dialog nalera der er uliløn, og der bliver færre betjent. Hvad vil du gøre, når du kommer ind i Folketinget? Vi kan se, at vi kan sige deri, at det grønlandske samfund og det danske samfund er ulige. Det er derfor, vi vil arbejde for også, at politiet, og vi har fremkommet med et forslag om at etablere Greenland Coast Guard. Vi kan have vores eget politi under det. Danmark vil ikke samarbejde med os på lige vilkår. Det er altid en barriere, vi løber ind i. Det skal stoppe. Det vil jeg arbejde for i Folketinget, men samtidig skal der også... Det er også meget vigtigt for os at etablere Greenland Coast Guard. Vi kan bruge mange grønlændere til beredskab som kaptajner, til overvågning og også politiet. Der er rigtig mange politifolk. Kan du forklare, hvor virkelighedsnært det er for at etablere det? De ansvarsområder, som vi ikke har fået overdraget hjem, de har pligt til at de har pligt til at få det til at være up to date. Vi grønlændere skal arbejde i front. Det er også derfor når jeg kommer ind i Folketinget, at politiet, at vi etablerer et politi under Greenland Coast Guard. I forhold til politiforhold, så har vi ikke drøftet det, og vi ved, at forholdene er meget svære, og vi kan se på tallene, hvor svært det er, at vi også se, at uddannede folk finder andre arbejdspladser, og hvorfor leder de efter andre arbejdspladser? Vi bliver nødt til at gøre noget ved det og undersøge, hvilke grunde. Vi bliver nødt til at sige hallo. Sådan ligger det, og det er sådan, vi skal give dem nogle oplysninger, og fordi der ikke er ligestilling. Anna, hvad med dig? Vil du også komme med den oplysning til rigsfællesskabet? Og vi kan se, at der har været at det blev færre, der får PTSD, og på den måde, hvis man kigger på undersøgelserne, så er det vigtigt, at vi siger til rigsfællesskabet, at der skal være en mindste tal for, hvor mange ansatte der skal være, og der skal ske nogle forbedringer i forhold til det psykiske område, og det er noget, vi bliver nødt til at gøre noget ved. Og hvordan vil du gøre det helt konkret? Og der skal være større supervision og psykologhjælp, og der skal være en minimumsnummering på de ansatte i de forskellige bosteder. Og det daglige arbejde kan på den måde blive lettere, og vi har nogle meget konkrete værktøjer, som vi kan tage i brug, også i forbindelse med de her arbejdsmiljølov. Så der skal skærpes nogle regler og flere psykologhjælp. Og det er noget, der skal sikres.
Hvad med jer fra Atassut, for eksempel hvis man skal være politimand i Upernavik, så er man meget tæt på den befolkning, men altså borgerne kan være i familie med hinanden, og så kan det være meget svært at være neutral, hvis nu for eksempel der er meget få undersøgelser, der er lavet på grønlandsk i forhold til seksuelle krænkelser i grønlandsk sprog. Så derfor har man måske ikke kigget så godt på det. Hvad vil I helt konkret gøre? For eksempel, at der bliver lavet nogle samtaler. Ja, med samtaler. Der skal også være personlig og faglig robusthed. Det er måske noget, der skal styrkes der. Men vi mangler også psykologer her i landet. Så ja, det er rigtigt. Vi mangler en masse psykologisk, altså psykologer. Hvis vi kigger på alle områder i landet, og i forhold til det sociale område, for eksempel psykologer og socialrådgivere er en mangelvare, og derfor skal vi samarbejde mere. Tilly, hvad med dig? Der mangler psykologer. Hvad kan vi gøre? Altså for det første, som jeg sagde, Med orangner nittut budgetit ammerlaneri imara garalli soqallunatullu oqarut sinnapput kisiannit una aammanukittussutigaarput gadaallinunanni naru misilittagaqarfigineqarluarpoq taakkua oqalus oqimaattut oqaloqatigissutiginisaat imma aammapion pai politimesteri oqaatigisaa ilumorpo una maani atungassaqatitaasu allaanerussut uanga gadaallit qanu atungassaqarnersut Folketingimi pasitikkumaarpara maani imatut atungassaqarpoq maani una ukkatarineqarnerusariaqarpoq tamakku taava una naligissitsiniarnermu tungasoq suli anguneqanngittor taamaammat nutaanik qinersisoqarnissaa kissaatiginer. Siumut, hvad med jer i forhold til psykologmangel, i forhold til politiarbejdsvilkår og den centrale administration, så er det noget, vi har som målsætning, at det er noget, der skal blive lavet af folk, som har viden inden for det, og det er noget, der skal gå herfra i landet, ikke igennem Danmark og København. Og i forhold til lønforhold, så har man lavet en midlertidig løsning, men jeg mener, at det er ikke noget, jeg mener ikke, at det er noget, der skal laves gennem finanslov gennem hver 4 år. Det er noget, der skal være ubegrænset. Så går vi videre til noget andet. Justitsområdet i Grønland er et ansvar for Folketinget. Derfor skal ændringsforslag til kriminalloven debatteres i Grønland, hvor naalakkersuisut henvender sig til Folketinget, for eksempel hvis det laver en lov, eller hvis der er et oplæg om lovændring, så bliver en lov fra Danmarks allerede eksisterende lov overgået til Grønland,
samtykkeloven, som startede den 1. januar 2021. Hvad skal vi gøre for at tilpasse forholdene? Karina Sip siger mund. Her har jeg personligt tænkt på, da det er mit formål i min valgoplæg, at der i kriminalloven, så skal kriminalloven laves sådan, at der er basis i vores grønlændere. Ikke sådan, at der kommer nogen og kommer og undersøger os. Vi skal have ordnet det således, at det tager udgangspunkt i grønlænderresocialiseringsprocessen, hvor man skal komme videre, en hjælp til at komme videre i samfundet. Det er noget, som er meget upassende for os, det grønlandske samfund. Jeg vil gerne undersøge ved at gå tæt på befolkningen, hvor vi vil, med hvilket basis vi skal. Hvad vil du så gøre for at... Hvad vil du sige til Folketinget, at det skal gøre for at tilpasse loven? Vi skal selv forhandle om det, så vi kan opnå en mere relevant administration justismæssigt. Det skal ikke være sådan, at kriminalloven og retsloven, hvordan kan det være mere passende? Det skal grundlæggende være, vi skal hente værktøjer med udgangspunkt i grønlændere og ikke af nogen, som kommer fra Danmark. Det skal være folk, som er født i Grønland, og det skal være et formål. Hvad vil I gøre, demokraterne, for at tilpasse forholdene? I disse dage er det noget, der er på dagsordenen angående den lov, og vi har et klart budskab på demokraterne, at vi kan være bange for, at det kan blive etableret massiv administration, fordi nu kan det ses i Danmark og Sverige, at de ting, der skal arbejdes fra politiets side, som folk giver til dem, altså, hvis det skal tilpasses til Grønland, så skal vi også være opmærksom på, at det ikke bliver en administrativ opgave, som vi kan løfte. Også i familier og enkelt individer, så skal vi lære af sine eget. Inden der er samleje, så skal vi lære at tage ansvar. Det er også det, der skal tages udgangspunkt i, synes jeg. Seksuelle krænkelser er så meget, at det er kommet videre til den næste generation. Hvordan skal loven tilpasses for at få det til livs? Loven er på dagsordenen i Inatsisartut. Lige nu snakker vi om at tilpasse de her love, som vi skal komme ind på, og man kan se på, at man lægger stor administrationsbyrde, og de her midler skal til Grønland, og politiet skal også lettes. Tilly Martinsen, hvad med dig? Hvordan vil du tilpasse de her? I sumaraqpunga una orallinneq kukkusumi ingerlassoq taavasoorlu kalaallinunaat aamma savalimmiusoorlu immikkut тассани аам кунгипеққуссутааттуут ингерласаарнера инатсисипсулиаринера тааванаалаккерсуисун нут ингерлариарлуни инатсисартунут налеққуссаарнеқартарпоқ таава тасса маани таамаамасоорлу оқаллиннерта қудаан соорлу итиснерусуми тунгассутеқале ngерою тунгассутисса тунгалингиттоқ таамаамат исумақарпунгану тартеринер маани иммиккут пинерлуттулеринерма инатсит ааммасоорлу наминерлута уангу аама сулиарисиннааса реерпагут
er du enig i, hvad Tilly Martinussen lige har sagt? Jeg mener, at de her love, som bliver tilpasset til Grønland, er noget, som også skal kigges på fra befolkningen, ikke kun fra Inatsisartut og Naalakkersuisut. Og administrationen i Grønland, hvordan er det, den kører, og hvordan er det, de her love kan følges? Og det her med at gå frem og tilbage med en lov, og så hvis man ikke har ramt plet på første forsøg, og så skal vi først lave et nyt forslag og gå igennem en hel proces. Så de her, og vi ved godt, at retsvæsenets processer kører meget langsomt, og vi bliver nødt til at tilpasse de her processer i Grønland. Hvordan vil du helt konkret gøre det? Og vi skal kigge nærmere på kommunernes arbejdsgange, og det er noget, som vi kan gøre i samarbejde med Inatsisartut. Juno Bertelsen Nadaraq, hvad med dig? Hvis de her love skal tilpasses, hvad vil du gøre, når du kommer ind i Folketinget? Vi skal huske på, at vi er det oprindelige folk, og så er der et lov, som gælder for os, fordi vi er et oprindeligt folk. Og de her love fra Danmark er noget, vi skal tilpasse til nutiden og kulturen. Og det største problem er, at vi mangler penge, vi mangler midler, og de her ansvarsområder, som vi ikke har taget hjem, og som vi ikke har taget, og dem bliver der glemt. De bliver helt glemt, og vi skal løfte, altså Danmark skal løfte deres ansvar. Adasut, hvad med jer? Hvad vil I konkret gøre? Og for eksempel de her seksuelle krænkere, som bliver straffet, og vi støtter op omkring, at der bliver skærpet foranstaltninger for dem. Og det er de her grupper, som giver det videre til næste generation, altså de her. Og det er meget vigtigt, at der bliver, at man får en behandling for de her psykiske forhold og fysiske forhold. Og der er nogle ting, som kommer op, som man har glemt i barndommen, og de her mennesker har brug for hjælp, for at stoppe den her arv. Og så kender vi unge, som laver lovbrud, og nogle gange er der ikke plads til de her slags mennesker, og så siger man, at det er nogen, som ikke bliver passet på af deres forældre. Og de her, dem der er blevet krænket, og de har også brug for hjælp. Og vi skal sikre, at de får hjælp. Og på den måde kan vi for eksempel de her 80 millioner kroner, som går til de her seksuelt krænkede, og på den måde skal vi sikre, at de får hjælp. Og kan de her seksuelle krænkere, hvis de får en behandling, så vil det vil blive bedre. Dessa allamik aqutisarangera imatusarlu uparuartuiniangi kaluarpunga kisianni parnaarussaajuannarsinnaangillat pinerlussimasut taamatut
илласоқарсиннаангила кисианнисоорунами саккортунерусин сариақарпоқ аама кисианни укку аққутаани аққутиссаасут пинерлуссимасунут имааттут сулиниутит сорпассуит писариақартиппаат питсангорсаарнер ниссаминусу ассерсуутигалугу psykiaterит аама таманна танмаккимииттунут пааситин тариақарпарпут маани инуиақатигиит иматут иниссисимаппут имаангила амерласорпассуит кингуассиутитигут аторнерлуисуусут имаасиннаасу икиккалуарлути кисианни амерласууник аторнерлуиссут кисианни тассатаакку пинеқатиссиннеқарпата таава тасса катсорсарнеқарнissaa пингаартиннеқартариақарпоқ ималуунниит педофилиусимагуни таава тасса таама имааппоқ ааққиссиннаангитто кисианни педофилиунгиттут тааматут илиусеқарсимасут таава тааккуа инуиақатигиннут утертеққиннissaannут Karina Sip Tilly Martinsen, er du enig i, hvad hun lige har sagt, men jeg vil tage debatten, og vi hører alt for ofte, at der kommer nogle fordomme. Hvis der bliver etableret et folketingsråd, og vi skal snakke om, hvordan vi kan hjemtage de her ansvarsområder, så mener jeg, at Inatsisartut kan samarbejde med Folketingsrådet direkte og kræve nogle ting direkte. Og gerningsmandsprincippet, som blev nævnt, er noget, som blev taget i brug i 70 år siden. Og det er noget, der også skal tilpasses. Og det har været en person, som har besluttet et lov, og hvor længe en straf skal vare. Og det er derfor, vi skal gøre det mere. Vi skal lave nogle rammer og tilpasse de her og ændre det her. Fordi vi har ikke rigtig nogen faste rammer. Og jeg mener, at det her gerningsmandsprincip, så mener jeg, at det er noget, der ikke passer til nutiden. Derfor er det vigtigt med nogle bedre rammer. Hvis vi fortsætter med det her gerningsmandsprincip og resocialiseringsprogram, hvis nu man har... Altså, man kan ikke... Er det realistisk, at man kan nå de her målsætninger? Ja, hvis man tror på det, og det er noget, vi vil kæmpe for og arbejde hårdt for, og med de her værktøjer, som vi selv arbejder for. Og hvis Danmark kan sige undskyld til Grønland, så er det realistisk. Så jeg vil gerne, vi straffer ikke i Grønland, men altså et udvalg, vi skal arbejde bedre med et udvalg, og der er så mange ting, der skal koordineres, og i forhold til at det sagde, så har vi sikret, at der bliver skærpet for straffen for. Det er ved, at vi på den lange bane kan få succes med de initiativer,
og børn, der har behov for at blive behandlet som børn. Vi skal gøre et meget, meget, meget mere tidligere proaktiv indsats. Det er en opgave for Grønland, og hvis vi skal styrke dette ansvarsområde, så skal vi med de udvalg, der vedrører emnet, også koordineres desangående. Demokraterne. Nej, Aqartuquruk Fanta Inuit Ataqatigiit. Jeg kan til dels være enig i hende, men vi skal også tænke på, at det er kongeriget Danmark, som har ansvar for dem, der bliver anbragt i kriminalforsorgen. Hvordan skal det så tilpasses til grønlandske forhold, hvis det er kongeriget, der har ansvaret? Vi har debatteret, at loven skal tilpasses Grønland, og ansvaret ligger i, den skal placeres, og det er Danmark, det danske kongerige, der har ansvar, og behandlingen er også noget, som de skal der har ansvar ved. Vi må også tænke på, hvorfor er nået dertil, hvor vi nåede til. Vi kan tale meget om love, men det, der sker heroppe, vi skal kigge ind i os selv. Det er forholdene, som er sådan og sådan. Også en af de gå ned til rødderne og rydde op der. Vi kan ikke give det videre ting i den tilstand til næste generation. Det ligger i Inatsisartut og når det regeringen. Det er vigtigt at tage medansvar til disse ting. Vi går videre til næste emne. NATO blev etableret i 1949, og siden dengang har Danmark været medlem, og det er også sådan, det er for Grønlands vedkommende, fordi vi er kvæg Danmarks medlemskab. Der er Siumut. I ønsker mere samarbejde med NATO. Kan du forklare det? Med hensyn til forsvaret er det dansk ansvar, og Danmark er medlem af NATO allerede. NATO har ikke sin egen hær. NATO-landenes soldater er de soldater, der er medlem af NATO, fordi NATO ikke selv har sin egen hær. Vi vil arbejde for, at vi har en repræsentant der. Vi ved, hvordan? Vi ved allerede, at Danmark har en repræsentant i Bruxelles i NATO's hovedkvarter. Vi vil ikke bare stå der som pyntegenstand. Vi vil også være med til at være medansvarlige i sikkerhed. Vi har det største landstykke, fysisk det største. Vi bor i det største rigsfællesskabs fysisk største land. Vi vil have mere ansvar, og sådan at vi også har repræsentant i NATO. Det er vigtigt for os at have medansvar. Hvad med jer, Inuit Ataqatigiit? Er I enige i Siumut? Så må man sige, at hvis man vil være medlem af NATO, skal man være et land. Men det er rigtigt, at der i Bruxelles i NATO's hovedkvarter i Bruxelles, så skal der være et medlem fra Grønland der. Vi skal vide, hvordan forholdene er i Grønland, og hvad planerne er i Grønland. Og så skal vi kunne være med til at bestemme og sige, sådan og sådan ønsker vi det. At Danmark ikke pålideligt desangående. Altså, Grønland vil jo komme som prioritet for at beskytte os og for at have mere indflydelse. Så skal vi arbejde med vores evne til at få
indflydelse. Anavang demokraterne, er I enige med Inuit Ataqatigiit med hensyn til et mere samarbejde med NATO? Vi er næsten aldrig enige i Inuit Ataqatigiit, men vi vil sige med hensyn til NATO, så betragter vi NATO som en ven fra demokraternes side, og det samarbejde er også eksisterende kvæg USA. Vi mener også, at der med hensyn til observation, så er der med hensyn til suverænitet, som styres maksimalt i Danmark, så er der med hensyn til forhandlinger angående Grønland. Hvordan vi forstår med det nye, så skal det stå på skrift med hensyn til administration, som der også er meget uenighed om, og så skal embedsmændene også, når der er forhandlinger fra Danmarks side, så husker det ikke altid Grønland. Men Grønland står geopolitisk et meget vigtigt sted, så derfor skal vi også være med fra Grønlands side. Det hører under Danmark, og det ser ud til at være meget svært at påvirke. Det er derfor, jeg siger, at det er noget, som vi skal forhandle om, og det skal være på skrift, fordi, og så skal vi også finde ud af, hvordan vi forstår ordet, hvordan det defineres. Det er jo sådan i dag, at der med hensyn til sikkerheden, Sikkerhedsudvalget, det er den, der får de aller sidste opgaver. Den bliver meldt og bliver også agterudsalget fra. Hvis sikkerhed og beredskab skal forbedres her i landet, så er det noget, vi skal sikre. Karina Sib, hvis vores land skal komme som NATO-medlem, så er det 20 milliarder kroner, som det koster, og det vil sige, at det er 4 milliarder kroner. Hvor realistisk er det, at man bliver medlem? Altså, vi har også ret til at, fordi vi er med i det her rigsfællesskab, så er det også vores ret. Altså, hvis ikke vi kan hjemtage det, så er det noget, vi bliver nødt til at have nogle repræsentanter i Bruxelles, og i forbindelse med det, så har jeg nævnt, at det kan være mere fleksibelt, og hvad er det for nogle værktøjer, vi kan hente? Tilly Martinsen, hvad mener du? Og hvis vores land skal have mere indflydelse hos NATO, eller mere samarbejde? Altså, jeg vil sige, jeg synes, den debat ofte flyder Isumaraqpunga una basisutissani amigartuni peqarnermingaanniit tungaveqarluni amigartartoq uungut kisianni tassanaalangafeqatiginnu ilaapungut taanna Monroe-doktriini am isumaqatigissut sananeqarnikuuveq taavat aamma taavasoorlu una free associationni eqqarsaatigalungu oriuteqangittutut taavalu imaatto sakkutooqangittutut inissisimaniaraanni tassa isumaqarpunga ulorianarsinnaasoq taava uungutam inuiaqatigi tamaavitta kalaallinunaanni sakkutungoraluaquttaluunniit suli ikittuaraassuungut taa aammasoorlu saassunneqaraluarutta aamma aninga алларпассуит саассуссиссангалуаруник анингаасақарнерунгаарамик аама амерланерунгаарамик таа пери ақано аюнгиннерусуми иниссисимассангалуарпут кисианни аама Danmarki inui pisinnaatitaaffinu pikkorittoriussuuvoq
Mani арлаани ajortoqarangat taavasoorlu ingerlaanna oqartoqartarpoq taavasoorlut tuulimi арлаанник мисилиттаанерми писоqartoq атсууmmими qaartartuni tamakkuninga tungasoq кисианнита qanoq эққаанеқарнаajorput партиинингаани таамаама тамакку илисиманеқарнissaat писариақарторюссуувоқ. I nævner ofte a free association. Hvordan hænger det sammen med vores land og NATO? Først vil jeg gerne oplyse, at når vi hører under kongeriget Danmark, så er vi allerede medlem af NATO. Når jeg kommer i Folketinget, vil jeg arbejde for, at vi tager udgangspunkt i os selv og fører tilsyn af landet, og altså sikkerhed og beredskab i landet. Og Island er med af det her Coast Guard, og det er noget, jeg vil i Folketinget tage op, og for at sikre, at vi sammen med USA laver en forsvarsaftale. Hvordan? Altså, vi kan se, at Danmark og USA har lavet en aftale om at beskytte landet. Og vi skal selv lave vores aftale, og under det kan vi ellers få etableret det her Greenland Coast Guard, og på den måde bruge en masse mennesker og etablere en masse virksomheder. Det kan for eksempel være som pilot og dem, der kan føre beredskabet. Og så, men det kræver uddannelse. Ja, det er derfor, at det skal påbegyndes. Altså, vi skal ikke have soldater, et hær, men det skal være nogle civile opgaver. Noget, som vi selv kan klare. For eksempel Search and Rescue er noget, som Air Greenland gør. Og vi kan sikre på den måde at få uddannet en masse grønlændere og give dem civile opgaver. Hvad med jer, Adassy? Og vi fra Adassy støtter op omkring de her frihedskæmper. Også fordi vi hører under Danmark i forhold til NATO. Det er også noget, vi støtter op omkring. Og vi kan ikke være uenige i, at vi ønsker fred i landet. I forhold til et hær eller soldater og noget, der bliver drøftet. Så hvis vi skal have større sikkerhed og beredskab, og hvis der skal etableres et hær, så kan vi også godt støtte op omkring det, fordi det er noget, der kan gavne en økonomi. Og måske er der nogen, som har svært ved at tage ansvar, og nogle unge, og som kan få gavn af en uddannelse som det. Vil det være betryggende at have nogle soldater her i landet? Jeg sagde, at NATO har en meget vigtig position, men vi støtter op omkring, hvis der pludselig skal ske noget, så kan du støtte op omkring det, som Adassy siger? Altså, lige nu er situationen meget utryg i verden, men hvis vi skal blive ved med at føle os trygge i vores eget land, så er det sådan, at jeg mener, at der er noget at være bekymret for. Altså, der har været en aftale mellem Naalakkersuisut
og Danmark, og som blev støttet af alle partier. Hvis Nadaraq får et mandat hos Folketinget, så er det meget bekymrende, at hvis den her forslag bliver forkastet, eller ikke blevet arbejdet på. Altså vi fra Demokratiet har arbejdet på, at der skal være uddannelser inden for forsvaret, og derfor har jeg lidt svært ved at se, hvor vi kan starte. Man kan ikke gå ud fra et enkelt partis ønske, og det er bekymrende. Hvad kan du svare til det? Jeg vil sige, at det overhovedet ikke passer, at det arktisk kapacitetspakken, som Danmark prøver at placere, stoppede det, fordi vi ikke ønsker soldater i Grønland, fordi vi vil arbejde for at sørge for det defensive opgave. Greenland Coast Guard, det er det, der er formål. Det er derfor, vi fik etableret beredskabsuddannelsen i vores arbejde i den grønlandske regering. Og det sørger medlemmet, Nadaraqs naalakkersuisoq-medlem. Det er vigtigt for os at understrege, at vi ønsker, at vores unge mennesker skal være soldater. Det er ikke en mening som et oprindeligt folk, men som et oprindeligt folk. Så skal der med Danmark har verificeret i Danmark det militarisering, som det står, at det skal være det, der er formålet. Demokraterne og Nadaraq er uenige. Hvor står I henne nu? Er der Inuit? Vi står sådan i... Der er ikke noget problem i, at vi kan være medlem af NATO. Men at der skal være et forsvar, det godkender vi ikke, fordi vi har set, at i forbindelse med NATO's øvelse, så er der i forbindelse med deres øvelser med mange fly og mange skibe, og hvis der skal gøres en indsats fra Grønlands side med hensyn til, at der kommer en masse fly og skibe, så kan russerne på den anden side sige, at der er opmilitarisering, så skal vi også tillade os derfor at kunne forsvare os. Derfor skal vi passe på og tænke på, hvad det er, vi skal gøre med hensyn til NATO. Tina Martinussen, hvor står du henne? Jamen altså, jeg synes, vi har en glimrende ordning, Putin om at berenovere Ukraine berenovere amgarishna at berenovere ila. Qudarutsigina qassangida. Adiangi so qassaqpat. Sillimanarnam politikim tungatillu kadaallunaat isumaqatiginniarnermi issiaqataassaaq. Sorlitlit som vi ville skulle hente op af lommen for selv at kunne få et forsvar, der minder om det her. Og så er vi ikke engang i NATO nu som demokratisk. Illit eqqaava 20 milliartit kaasarfitinni amussagigut pidersitsissagutta taamatutta sakkutuuni aammaru imma sudisunik idinniarsimasunik aamma sudisitsissagutta tas imangida peqataassangittugut imma isussutoqarunnaassaa misilaarlu qaartitsinerit tamakku itasorlu qaanaam pituffimmi pituffim sakkutuarfum taamaattuila naam pituffim sakkutuarfum tungatillu tassa aamma danskit naalakkersuisoqarpa aap oqarniku idaassalla. Da vi er færdige med sikkerhed, så går vi videre til et andet emne. I forbindelse med etableringen af en regering Danmark kan et grønlandsk medlem få en afgørende rolle.
Og det er også et kutyme, at de grønlandske medlemmer de bliver inviteret til regeringsdannelsen. Hvad vil I gøre? Hvad vil jeres krav være, hvis I bliver inviteret til regeringsdannelse? Demokraterne har 12 overskrifter med hensyn til det, som vi går til valg på, og det er også dem, som vi skal bruge i forbindelse med en forhandling. Der er mange love, som giver problemer og barrierer med hensyn til at få sundhedspersonale udefra, hvor de grønlændere, der bor i Danmark, det skal vi sikre med hensyn til. Og kriminalforsorgen skal også tilpasses. At klimaet bliver varmere. Vi skal også finde måder at benytte positivt med hensyn til forskning og uddannelsessteder. Så skal vi kunne advokere for mere aktivitet der ved at etablere flere uddannelser og med hensyn til andre indtægtsmuligheder, hvor samtlige regioner også kommer med i det. Du vil gerne opnå bedre forhold inden for sundhed. Og statsminister Mette Frederiksen har også sagt, at hun vil hjælpe. Det vil sige, at hvis Mette Frederiksen er kommet ind igen, så vil I støtte dem. Jeg vil ikke sådan forud sige, hvilken statsministerkandidat vi kan lide, men det skal være en, som vi vil se på, hvordan vi sikrer. Inuit Ataqatigiit. Hvordan vil I sikre det her? Altså, vi har 10 målsætninger, mål, at vi skal forebygge. Der skal ske mere forebyggelse omkring børn og unge, og der skal være flere kollegier, og at man har mulighed for at vælge et hospital, og den her mulighed for, at man kan have pårørende med, når man kommer til Danmark for behandling i sundhedsvæsenet. Altså de her 10 målsætninger. Vi har et medlem fra partiet, som allerede har netværk og kender de her udvalg, og det er noget, vi skal fortsætte med. Og vi har opnået en masse ting, og vi kan opnå flere ting, og vi kommer til at arbejde for den grønlandske samfund. Og hvis vi skal deltage i forhandlingerne, så vil vi arbejde for, at der bliver skabt mere ligestilling, også i forhold til sundhedsvæsenet og bolig og det sociale område, og de ting, som vi står værst i, kan man sige. At der bliver skabt mere ligestilling inden for de her områder. Og det er noget, vi skal arbejde for forhandlinger. Jeg ved ikke, om jeg har mulighed for at snakke mere om sundhedsvæsenet, men hvis nu du snakker meget om det her med Mette Frederiksen, og betyder det, at I vil støtte op omkring hendes statsministerskab? Jamen det er lige meget, hvem det er. Det kommer kun an på, hvem er det, der vil være med til at føre fremgang for Grønland. Altså, Siumut hvilke krav vil I stille? Altså, vi nikker ikke bare i Folketinget
de ting, vi har opnået, er noget, som vi vil have endnu mere af i de næste par år. I stedet for punkter, så skal det være meget bredt. Altså, det kan være ansvarsområder, som vi gerne vil opnå endnu mere bestemmelse for. Juno, hvad med jer? De her ansvarsområder, er det noget, I vil tage mere af? Altså, hvis vi kommer til at indgå i forhandlingerne, så er det vigtigste, at vi stopper det her med, at grønlandske forældre bliver frataget deres børn. Og nogle gange glemmer man det her med spørgsmål. Altså, der er sikret i nogle love, men vi snakker tit om den her ILO 169. Her taler man, at vi har et krav som tidligere koloni, og i forbindelse med det, så skal der være et register, som sikrer bedre behandling som oprindeligt folk. Jeg kan snakke om andre ting, og de her 250 millioner, som vi bruger, og hvis de her folk, der skal behandles i sundhedsvæsenet i Danmark, og det er noget, vi bruger midler på, og vi mener, at det er noget, der skal bruges i Grønland for at forbedre sundhedsvæsenet, og som vi har hårdt brug for. Der er en masse folk, der dør af kræft, og jeg vil sikre, at behandlingsgaranti bliver indført i Grønland. Og på den måde kan vi sikre, at de kræftramte ikke venter alt for længe for at få en behandling. Hvilke partier vil I arbejde mere sammen eller støtte i Danmark? Altså nej, vi er åbne for alle. Altså, det kommer an på, hvem der passer til vores. Hvilke krav vil du stille? Tilstamik, der går akisussafi til angerlanderangnigunget, der går aningasarangnermo enattimmo idangunnerangnissaannut imma aamma sudaqatigiinnerunissaq imma tunnaversiartuinnarnani taava aamma sorlu naalakkers намминерсорнеқ пиллугу аама оқаллиссиннааneq аама иматут сулеқатигииннеқ питсаасумини пеқартуми ингерласоқ аама силлиманиарнэрмуту тунгассут имма аама писсанганарторюссуусинна суссааппут пиффисами туллиуттуми аама уулиам акиину тунгассоқ 2023 аама иниссиннеқартусса аама писсанганарторюссууссоо тамакку аама нунақарфинни инусутиссарсиорнэрму тунгасунут икиорсиисоқарнерусоқарсинаанера иммаасоорлу ассиги киккут сорлиит партиит folketingimi сулеқатигерусуннеруссагалуарпи имма ааппалуннерусут кисианни имматту тунгуйортут имма икиорсиссутини тунниусақарнеруникууппу оқалуттуарисаанерми кисианни тасса. Vi er snart ved vejs ende. Jeg vil gerne til sidst spørge om jer kandidater.
har I en aftale om, hvordan I vil samarbejde med denne parti? Vi fra Demokraterne mener vi, at det er meget vigtigt, at vi ikke binder os til et fast parti og komme i Folketinget. Det er, vi skal have afklaret en bred politik, hvem det end er, som kommer med ind i Folketinget sammen med os, og så vil jeg tale med og vise vores formål. Sige, at befolkningen har valgt til at være deres repræsentanter, så hvis vi samarbejder, får vi meget mere ud af det, og vi står stærkt. Desværre kan vi se, at de partier, der har repræsentanter i Folketinget, ikke kan samarbejde. Nordatlantisk gruppe arbejder ikke. Det vil jeg gerne tage op i vores sammen med det andet medlem. Lad os arbejde sammen for Grønland, for befolkningen, for at få forbedringer og forstærke vores ansvarsområde. Det er dertil, vi skal hen nu. I påpeger Inuit Ataqatigiit og Siumut, at ikke arbejder sammen. Hvordan vil et samarbejdende komme? Først vil jeg sige, at da vi blev formand i Grønlandsudvalget, gav vi formandskabet til Inuit Ataqatigiit, fordi vi vil gerne være lige. Vi er repræsentanter på vegne af Grønland, og vi vil endnu en gang, når vi kommer ind med et andet parti, så vil vi række vores hånd ud igen. Vi vil ikke ind i folketiden som alene går der. Inden valget er gennemført, så kan vi, det er ikke svært at se. Men hvis det er en, der vil binde sig allerede til Socialdemokratiet, så vil jeg ikke have samarbejde. Men der var flere, at den skal være formand for Grønlandsudvalget, det skal være der er formand for luften kold, Willem? Nej. Vi skal samarbejde om de ting, som vi kan gå på kompromis med, og det er noget, som også kan være et rigtig godt udviklingsemne for alle partier. Vi er til kandidatur fra Siumuts side, og vi er altid åbne for et samarbejde for Grønland, fordi det er på vegne af Grønland, vi går på valg. Det at det demokratiet, Grønlands demokrati, så vil vi kan jo også samarbejde med alle partier. Hvis du vil undgå kold luft, hvordan vil du samarbejde? Jeg kan samarbejde med alle. Vi fra Nadaraq er meget åbne overfor. Jeg vil bare gerne lige nævne det her med, at det, som er meget vigtigt for os, det her med, at det oprindelige folks krav eller rettigheder er noget, vi skal arbejde ud fra, og de her love, som det er de ting, vi skal tage udgangspunkt i. Hvad med dig, Tilly Martin? Har du i forvejen nogle aftaler, eller? Det kunne naksinna vakput i akusiumusluqannoq qannoq imminnut sudaqatigi tarnermutungatsillugu inissisimanersut assortuuttuannarput taanna atorsinnaangilarput taavasoorlu nu massakku sumutunga allanutunngasunik assut sudaqatigiittariaqarpungut kisiannit. Vi bliver nødt til. Vi kommer til at samarbejde med hvilket som helst parti, og den blå, altså når der er en statsminister i den blå side, så er der større gevinster hos Grønland, som historien har vist. Og tak fordi I kunne komme i aften, og på den måde så
slutter den her anden tv-debat. Og husk, at der kommer til at være en tv-debat igen i morgen klokken 1 på gensyn.